alle sammen. Det er mig. Det er Mandiel. Ja, ja, det er mig. Se, jeg har en vandkande. Velkommen til endnu et afsnit Dogcraft. Og som I måske har bemærket, hvis I følger nogle af de andre, som spiller indenfra, så har vi været nødt til at starte forfra inde på mappet. Og så sidder den bekymrede seer derude nu og tænker, jamen El, hvad med din robot? Jeg elskede at se din robot. Hvad skal vi så gøre uden den? Jamen, frygt dig. Alien er på vej med en løsning til dig, og det er en robot. Den er i gang med at blive bygget. Det er sådan, at Kyen og Woundbass, ikke Broombass, men Woundbass, jeg ved ikke, om det er rigtigt sagt, men jeg prøver i hvert fald. Men de har tilbudt at bygge den for mig. Det jeg havde noget af den i hvert fald. Så jeg kan se, at Kyen har været lidt i gang, og han har lige skulle have min godkendelse på, at det nu var rigtigt nok. Og det ser fornuftigt ud, det er der i gang med indtil videre. Så jeg tror også, højden er rigtig fin. Det gør ikke noget. Jeg ved faktisk ikke, om den er lige så høj som den anden. Nu er vi jo i et lidt andet område end før. Så det er ikke, jeg ved ikke med højden. Jeg tror, den er fin. Det gør ikke noget, at den ikke står 100 km op i luften. Jeg tror, den bliver fin. Så det skal nok blive godt. Men I kan jo næsten regne ud af det i dag. Der kan vi ikke bygge på robot, fordi jeg er jo meget, meget langt bagud, eller ikke bagud, men jeg er i hvert fald ikke lige så langt tech-mæssigt, som jeg var før reset. Så jeg har lidt maskiner, sådan lidt basic ting. Jeg har en vindmølle her, som laver noget energi og putter den ind i den her energy cell. Det er det eneste tech, jeg har, det er, hvad der er på den her ø. Det vil sige, at jeg går stadig og grinder lidt, så jeg kan få lavet mig noget. Sådan en digital miner, som jeg har haft til at indsamle materialer med. Men det gør jo også, at vi kan ikke bygge på den her i dag, fordi jeg kan ikke flyve, og jeg har slet ikke jern til at bygge de der blocks. Så det må vi lige vente med, til jeg er noget lidt længere tech-mæssigt. Der går nok ikke så forfærdeligt længe, før jeg er der igen. Så der er ingen bekymringer. Men lad os da lige... En ting, jeg godt kunne tænke mig at kigge på i dag, det er det her Botania. Ja, yeah, I hørte rigtigt. Vi skal ud og kigge på en masse fine blomster. Dejligt med noget natur og noget fauna. Men jeg har hørt, at man bare skal have sådan en bog her. Sådan en botaniebog. Det ser fancy ud, bare. Og her, der har vi så Lexica Botania. Det er nogle options, åbenbart. Dem vil jeg ikke pille ved, for det ved jeg ikke noget om. Så er der nogle achievements. Så kan man komme ud og samle nogle blomster, åbenbart. Ja. Okay. Ja. Jeg ved ikke så meget om det. Lad os se, der står noget basics and mechanics. Der er en lille guide. Lad os se her. Lad os starte den. You have started your tutorial. Follow the red arrows and read the contents to be guided through the basics of Botania. Okay, der har vi en pil her, så jeg trykker her, så vil den her, vi skal trykke der, går jeg ud fra. Ja, så står der noget med, Lexica Botania er ligesom, det er bogen, der har al viden omkring botani og alt den slags, men det vidste jeg nok allerede. Ja, jeg havde lidt på fornemmelsen af den her bog hernede, den ligesom er bare mega sej, så al information er gemt, og når al information bliver gemt som forventet, så for convenience for, hvad er det, det hedder på dansk? Det er sådan din bekvemmelighed for din, for det skal være nemt for dig. Ja, okay. Vi prøver at gå videre på den her pil. Lad os se her. Ja, okay. Vi har lavet bogen her. Så langt, så godt. Hvad er det næste, vi kan? Kunne der ikke være noget mindre tekst, måske? Kan vi Mystical Flowers! Yes! Sådan. Der er sådan nogle der, som vi kan bruge. Jeg ved ikke, hvad vi kan bruge dem til. jeg ved det ikke. Jeg tænkte bare, yes, vi kigger på nogle blomster, og så skal det hele nok gå, men jeg kan da godt se, at måske skulle have fundet lidt mere ud af, hvad jeg kunne med de her blomster. Men jeg tænker, det hele giver sig selv, når man har den her bog.
Men lige nu, der har jeg da min tvivl, om jeg overhovedet kan finde ud af det, fordi jeg synes, det ser ret avanceret ud. Ja, okay. Jeg kan samle nogle blade, kan jeg se. Men hvad kan vi så med de her blade? Står der noget af det? Lad os prøve at se. Et runic altar. Okay. Nå. Lad os finde nogle blomster og se, hvad der sker. Fordi jeg ved ikke, hvad der sker nemlig. Prøv lige at se her. Det ser sgu da ret cool ud. Det der. Your guide to all botanical needs. Okay, okay. Lad os klippe over til nogle blomster. Okay, lad os komme over og finde nogle blomster. Og så får vi at se, hvad vi kan gøre med dem. Jeg har kigget en lille bit smule mere på det. Jeg er ikke blevet meget klogere. Men modtet ser da rimelig cool ud. Rimelig cool ud. Jeg vil prøve at se, hvad vi kan gøre af ting og sager. Hvad er det, der generer min FPS lige nu? Der er et eller andet, der generer min FPS. Det er der stadig. Der er en kæmpe chunk update herovre, åbenbart. Vi prøver at se her. 132 chunk updates. Ja, okay, der kommer den. Ja, prøv at se, den bliver ved. I don't know. Ja, vi kan prøve at gå lidt videre. Se, hvad der sker. Er det hele helvede til, så må jeg jo ud og kigge. Om der er et eller andet, der kører i baggrunden på min PC. Lad os prøve at se her. Er noget, man kan højreklikke her? Ja. Okay. Mystical flowers, okay. Lad os prøve at tage sådan en. Så er noget med, at man kan lave de her om til... Yes. Petals. Så har vi nogle blå blade. Fantastisk. Og man... Så har jeg lavet sådan en her, en mortar. Og så kan man vist lave dem om til sådan noget dust her. Som vi kan bruge til et eller andet fancy. Vi kan også lade være med at bruge det til et eller andet fancy. Åha. Nej. Der var jeg trådt på noget giftigt noget, tror jeg. Det er nature. Har vi noget andet? Hallo, lad nu være med at forgifte mig. Jeg har jo ikke gjort noget. Lad nu være. Jeg går jo bare her. Okay. Hvor blev de af? Fik jeg dem? Det forsvandt bare. Høfetopen, tror jeg. Okay, men lad os prøve at se her. Vi har nogle pedestaler, og det er jo noget med, at vi kan lave de her pedestaler om til... Jeg ved ikke, om det er sådan her. Det går bare sådan. Og så sådan en farve der. Ja, der kan vi få sådan en her. Yes, sådan en skal vi bruge nemlig. Og så er noget med, hvis vi fylder den her med vand, og så putter for eksempel 4 hvide blade i, så får vi en eller anden speciel blomst, som er rimelig cool. Den ser cool ud i hvert fald. Og det er ikke så tit, man bliver fuldstændig op og støde over en blomst. Men den er blomst, ikke? Den er mega cool. Det er en magisk blomst. Den kan ting og sager. Hvad den kan, det finder vi ud af. Okay. Men så vidt jeg har forstået, så skulle det være en hvid blomst. En hvid blomst. Hvor er jeg henne lige nu? Det her map, jeg er altså virkelig ikke god til at bruge det her map, for jeg kan aldrig finde ud af, hvor jeg er på det her map. Kunne man måske... Der er noget... Jeg ved ikke, om det er meget bedre, det her. Follow. Det vil sige, jeg burde være her. Er det mig? Jeg tror måske, det der er mig. Jeg er ikke helt sikker. Ej, jeg ved ikke. Det er sgu ikke til at finde ud af. Nå. Lad os prøve at se her. Det er vist ikke det, sådan en, vi leder efter. Vi leder efter... Kan vi prøve at se den her? Ja, okay. Og vi tager den med. Vi tager alle de her botanierblomster med, som vi kan finde. Nå, den gik vist i stykker, den store røde. Nå, ja, okay. Vi leder efter en hvid... Botania blomst. Okay, det der, det er en svamp, så det er ikke helt den, vi leder efter. Der er en lyserød blomst. Den her. Okay. I godt se det her, ikke? Det er vanvittigt spændende afsnit. Det er action-packed, fyldt med en el, der render rundt og leder efter en hvid blomst.
Det kunne være, at jeg bare skulle finde den hvide blomst, og så tager vi den derfra. Så jeg vil stille og roligt gå rundt og kigge lidt, og se om jeg kan finde noget, vi kan bruge. Yes. Okay. Jeg har fundet nogle hvide pedestaler, som kommer fra den her hvide blomst. Den hvide blomst, ja. Det er rigtigt, det er den hvide blomst. Jeg føler sig som en kæmpe fjols at rende rundt og lede efter blomster. Nå, lad os give det et skud. Lad os se, jeg skal have noget vand. Ja, så skal jeg have mit nye yndlingslegetøj, den her. Kan jeg placere den her måske? Der er. Så skal der noget vand i. Og det kan være, at vi lige skal hoppe herop en gang. Yes, vi har et seed, og vi har nogle hvide blade. Sådan, så smider vi lige 4 stykker hvide blade ned i. Og så lige sådan en. Bam! Så er det. Det sagde bam! Og så har vi den. Var det ikke bare det, jeg sagde? Verdens sejeste blomst. En pure daisy. Det tror jeg nok, at der er bred enighed om, at den her blomst, ikke? Den er bare sindssygt nice. Nå, lad os få lavet et lille område, hvor vi kan sætte den her sindssygt nice blomst. Lad os se. Hvis vi lige bygger lidt ud her. Så er der plads til en blomst, der er så nice, at det gør helt ondt indeni. Ja. Ja, det er nemlig rigtigt. Det gør det nemlig. Og man lige skal have lidt mere plads til lige at gå rundt på her. Så man rigtig kan nyde den dejlige blomst. Ja. Den kan selvfølgelig også noget. Det satser jeg på, den kan. Lad os prøve at se her. Vi sætter den der. Så har jeg set noget med, at man kan sætte lidt træ her. I kan se, det begynder allerede at lyse en lille smule. Giv mig at se. Gør lige sådan her. Sætter lidt torches. Ja. Men så står den her bare og siger et eller andet. Han siger nok ikke så meget. Men så er der noget med, at der går en lille smule tid, og så bliver det her til noget andet. Gerne noget. Living wood, tror jeg det hedder. Vi får i hvert fald at se. Kan vi egentlig scanne den af Pure Daisy? Der står her, at blomsten den vil rengøre træ eller sten, der står ved siden af. Så man, hvis man bruger træ, bruger man living wood. Og hvis man bruger sten, får man living rock. Okay. I kan se her. Man skal lige give den en minut eller noget. Så. Det synes som om, man kan bruge half and half. Mm-hmm. Og når man har det, så kan man lave sådan en living wood trick. En lille tryllestav måske. Jeg ved ikke rigtig, hvad den gør. Nå, lad os lige prøve. Det kan være, at vi lige skal stå og holde lidt øje med, hvad der sker her. Vi vil jo helst ikke gå glip af det her vidunder af blomster og mani. Der er vi ved at miste. Søjle. Det er jo vildt. Det er jo sindssygt vildt, mand. Har vi ikke en økse? Jo, jeg har den der på hotbaren. Ej, så fik vi lige noget af det her living wood. Så kan vi lave en lille kvist. Det er jo verdens fedeste mod, det her. Vi har samlet blomster, og vi har lavet forskellige stykker træ, og nu kan vi også få en kvist. Jamen altså, en kvist. En kvist, alle sammen. Har I set det? En kvist. Okay. Hvis jeg lige gør sådan der. Ja. Sådan kan man ikke gøre det. Nå, jeg har en kvist i hvert fald. Jeg vil sige, at man kan bruge en kvist til. Så er vi nok nødt til at have den her. Lad os prøve at se her. Vi går tilbage en gang. Vi har lavet den der, det er den der, vi puttede vand i, hvor vi smed bladene og et frø i. Så har vi en pure daisy. Sådan noget her, Wand of the Forest. Lad os prøve at se det. Lad os prøve at se, hvad man kan gøre her. The General Multi-Use Tool, så det er sådan en alt i en redskab, vi kan få her. Okay.
Der står, man kan lave den her ved at bruge nogle af de her mystiske blade, og så kan vi bruge noget living wood, eller de her kviste der, dem skal vi bruge et stykke af. Det kan være, der er sådan en her. Okay, så kan vi få en Wand of the Forest, men det kunne vi da godt lige prøve at se. Så vi skal have tre af de her kviste, og så skal vi have to stykker blade. Okay, det kan vi da godt. To. Godt. Og vi har også nogle blade. Så lad os da gå over og få lavet den her magiske stav, som er vanvittig sej. Og jeg ved ikke, hvorfor endnu, men jeg er sikker på, at vi nok skal finde ud af, hvorfor den er sej. Så ja. Og nu er dem her. Skal vi simpelthen bare bruge dem? Kan vi da? Ej, hvor er den cool, mand. Kan den noget? Der er et bind mode og en function mode, og jeg aner ikke, hvad de gør. Lad os prøve det her. Wand of the Forest. Lad os se, der står noget med. Der står, den har to modes, en bind mode og en function mode. I bind mode, der kan jeg trykke shift right click på en kompatibel blok, og så kan jeg vælge. Og så kan jeg vælge den, okay, og hvis jeg trykker shift right click et andet sted, så binder den de to blokke. Okay. Men ja, det forstår jeg ikke. Hvad binder to blokke? Altså hvordan? Og hvad gør det? Function mode. It'll simply not do that for shift right clicking. Okay. Så man kan ikke shift right click med function mode, eller hvad? Man kan skifte dem frit ved at kigge ud i luften og trykke shift right click. Det okay, det må vi jo så lige prøve at se her. Kan prøve at se den her. Hvad er en kompatibel blok så? Det giver absolut ikke nogen mening, det her. Okay. Jeg har lige kølet en lille smule ned. Og nu prøver vi lige noget, fordi jeg har set, at man skulle kunne lave en blomst, der laver mana, og så skulle man kunne sende den her mana over i en mana spreader sig over en mana pool. Ja, du hørte rigtigt. Det lyder mega mærkeligt. Men nu prøver vi at lave en af de her mana blomster. Det forstår jeg ikke noget af. Det skulle da være sådan her. Der er da de der. Hvorfor skal det være så besværligt? Hvorfor skal det være så besværligt, det her skide mod? Giv snart op. Jeg ser her. Kan vi ikke lave den der? Jeg har da lige fået at vide, man kunne gøre sådan her. Hvor er den der blomsten? Black Lotus, Wand, Pure Daisy. Nej, men man kan da. Man skulle da kunne lave sådan en. Generate den der. Okay, ja, lad os se her. Bad, good, okay. Okay, så man skal have to gule, en blå og en orange. Okay, det kan vi godt klare, tror jeg. Lad os prøve at se her. Prøv at se. Jeg har fået nogle hvide. Jeg har fået nogle hvide. Okay. Okay. To gule, en blå og en orange. Der er der også mere end rigeligt dernede. Kan man få det ud igen måske? Hvis man bruger den her.
Nå, det går bare, vi mister det hele nu. Nu får vi se. Ej, vi fik det tilbage. Jeg havde regnet med, at vi mister det hele. Fint. Okay, okay. Så prøver vi igen. Så prøver vi igen. Har vi den spand, jeg havde engang? Den har vi her. Super. Godt. Lad os se. Så prøver vi lige at gøre det rigtigt den her gang. En blå og en orange og to af de gule. Ja. Der. Der. Er det bare mig, der virker det overhovedet, ikke? Nå, og så et CD måske. Ja, okay, så langt er jeg med, men altså, kunne det ikke godt være lidt mere samarbejdsvillig, synes jeg. Okay, Mystical Yellow. Jeg har da puttet to af dem i, ikke? Og så en blå, og så en orange. Skal det være dag, måske? Det kan da godt være, skal det. Nå, vi prøver. Det giver ikke så meget mening noget, det her, for man må nok ærligt indrømme. Og der sidder nok nogen derude til. I kæmpe fjols. Ja. Lad os se. Prøv at samle dem her op. Prøver vi forfra. Ja. Det ikke snart virker, så det kan godt være at gå hen og bliver lidt trist. Okay, lad os prøve at se her. Der er to gule i. Der er en gul, en orange og en blå. Ah, I understand now. Det er fordi det er en blå jeg har. Det skal være en light blue åbenbart. Så der har nok siddet nogen derude og tænkt, ej, alle dine kæmpe klovn, dine kæmpe klovn. Det er også helt okay. Der er en light blue flower her. Godt, så bruger vi den. Så er ikke så meget... ikke flere problemer nu, tak. Ja, og så måske et seed. Bam! Der gik det. Hvor er den hen? Der er den. Super. Godt. Så kan vi lige nappe det her. Jeg håber det virker. Jeg håber det kommer til at virke. Det bliver noget forvirrende afsnit det her med en el der render rundt og siger blomster det er det fedeste i verden og det virker ikke. Så de to ting hænger ikke super godt sammen, men vi prøver lidt alligevel. Prøv at se. Har vi noget? Har ikke noget jord? Kom lige med noget jord, tak. Vi skal lige plante den her blomst. Kom så. Den skal vi stå og samle mana og sige namme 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 namme. Alt det dejlige sol. Namme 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 namme. Jeg har det som om, at jeg er Søren Ryge lige nu, og bare desperat prøver at gøre det her bare en lille smule interessant, men at jeg fejler meget grumt. Det er jo så op til jer derude at vurdere, hvorvidt at det er korrekt eller ej. Lad os se. Okay, så kan vi højreklikke på den nu, og så kan vi se, at den lader op. Det er bare super godt. Så skal vi se, om vi kan lave den her manapøl. Manapool, jeg tror det er sådan her. Det er en mana pool. Godt. Så mangler vi sådan set kun én ting for at kunne lege videre med det her. Og det er en mana spreader. Og nu håber jeg, at vi kan lave den rimelig nemt. Okay. Vi skal bruge living wood. Og noget gold. Det fik jeg lige. Aha. En mana spreader. Oh yeah. Lad os da prøve at se, om jeg kan finde ud af det. Så jeg lavede lige en blomst mere. Så er noget med, at man kan bruge den her, ikke? Hvis jeg nu så lige finder den der fine gren frem. Godt. Og se her, nu virker det der. Når jeg shift-klikker på den, så kan jeg nemlig dreje den rundt. Kan jeg ikke få den herover? Kom så. Lidt mere sagt. Jeg kan ikke finde ud af at bruge den. Okay, jeg prøver lige igen. Sådan! Der. Okay. I kan se, der bliver skudt noget over her. Jeg ved ikke, om det rammer.
Sparring Mana Pool. Den her blev tømt i hvert fald. Den her blev også tømt. Kommer der noget i den her over? Det virker ikke sådan. Vi kunne måske prøve at gøre sådan her. Lad os prøve at se. Nu ser jeg en blok der. Og så siger, nu tager jeg min kvist. Nej, okay. Ja, der er noget, der er meget nemmere. Det er simpelthen bare lige at mine den her, tror jeg. Og så prøver jeg at stille den rigtigt. Lad os prøve at se. Kan vi... der. Det tror jeg faktisk er meget nemmere end det der. Sådan, nu ved jeg. Nu bliver det, nu rammer den her pøl i hvert fald. Så skulle det gerne blive kommet over i den her. På et eller andet tidspunkt. Ja. Ja. Okay. Yes. Jeg tror, at det virker. Udenbart er jeg ikke helt sikker, men der burde i hvert fald komme noget mana over i den her. Og så tror jeg, hvis det også er på tide, at vi siger tak for i dag, fordi nu gider vi ikke kigge mere på blomster. Det har været rigtig, rigtig spændende og dejligt, og vi elsker at trykke like, når der bliver leget med blomster. Så det var slet ikke en hentydning til noget som helst. Hej. Jeg håber, I kunne lide det her afsnit. Jeg har aldrig nogensinde leget med det her Botania, hvilket kan ses. Men jeg synes, det var rimelig sjovt at lige kigge lidt på det, fordi der er de her Botania-blomster overalt derovre. Der er virkelig mange af dem. Så jeg har gerne vil kigge lidt på det, nemlig. Så jeg håber, at det var sådan nogenlunde. Ellers så må I jo skrive det i kommentarerne. Yes, lige afsnit. Smid et like. Kunne ikke lide det, smid et dislike. Ellers så håber jeg meget på, at vi ses næste gang. Og hvis jeg har nogle rigtig gode idéer til, hvad vi kunne give os i kast med, indtil at vi er klar til at bygge videre på robotmanden, så er I også meget, meget velkommen til at skrive det. I er meget velkommen til at skrive det i kommentarerne. Yes. Godt. Ellers. Pas på selv indtil næste gang. Hej hej.